Hejsa. Jeg er her for at vise jer nogle af vores UV-tusser. Det er nogle rigtig fine tusser, der er beregnet til at tegne på tøj. Så det vil sige, når du tegner på dem, hvis det for eksempel er den grønne, så får du bare en helt normal grøn farve. Og fordi det er UV-aktivt, når du så lyser på dem, jamen så får det den her meget kraftfulde UV-effekt, hvor det lyser op. Ligesom hvis du har set Black Light på klubben. De er virkelig nemme at bruge. Det er ligesom at bruge en helt normal tus. Og det er vigtigt at sige, at når du har brugt det på tøjet, så kan det altså ikke vaskes af. Så kun brug det på tøj, som må blive malet på. Virkelig et godt produkt til UV-fester, hvis du har noget UV-lys i forvejen og gerne vil give det noget ekstra effekt, så gør det virkelig godt. Så tjek dem ud og have sjov med det.